Jobnet for arbejdsgivere er virksomhedernes digitale indgang til Jobcentret. Her får du som arbejdsgiver let adgang til alle Jobcentrets ledige kandidater. Jobnet for arbejdsgivere har fået nyt design, større brugervenlighed og forbedret funktionalitet. På siden får arbejdsgiver en bedre søgning i CV'er og bedre overblik. Denne film giver dig et overblik over den service, du kan forvente. Fremover vil vi tilføje flere muligheder og fordele til løsningen. Lad os begynde med mulighederne. Du kan søge kandidater i hele landet med præcis de kvalifikationer, din virksomhed har brug for blandt ca. 150.000 aktive CV'er. Du kan let og hurtigt kontakte interessante kandidater direkte på mail eller telefon. Du kan nemt og gratis oprette jobannoncer, når du mangler en medarbejder, og få overblik over din virksomheds nuværende og tidligere jobopslag. Du kan oprette CV-agenter, der giver dig besked, når et nyt CV matcher dine kriterier, og gemme interessante CV'er i arkivet til senere brug for dig eller din kollega. Sådan finder du de næste dygtige medarbejdere på Jobnet for arbejdsgivere. Start på jobag.jobnet.dk. Log på med din NemID eller anvend dit eksisterende brugernavn og adgangskode. Når du opretter din virksomhed på Jobnet for arbejdsgiver, skal du bruge virksomhedens NemID. Herefter kan du og dine medarbejdere nemt logge på med et brugernavn og adgangskode. Her er dine muligheder. Opret jobannoncer helt gratis. Foretag CV-søgning i 150.000 profiler. Opret dit eget CV-arkiv med relevante CV'er, du måske vil bruge senere. Du kan også tilføje kommentarer og dele interessante CV'er med dine kollegaer. Opret en CV-agent, der giver dig besked, når et nyt CV matcher dine kriterier. Og snart kommer jobordre, hvor du placerer en jobordre hos et jobcenter, som dermed hjælper dig med at finde kvalificerede medarbejdere til både kortere arbejdsopgaver og længerevarende stillinger. Jobnet for arbejdsgivere er din digitale indgang til Jobcentret.